Nej, Timo. Nej, nej, nej. Det er ikke rigtigt. En delfin, det er ikke en fisk. Har den fjer? Nej. Har den pels? Nej. Lever den i vand? Ja. Ergo er den fisk. Det er pattedyr. Ja, det er fordi, det er en legesyg fisk. Delfiner, de kan lide at lege og pjatte. Det er derfor, de er gode at svømme med. Ja, det er faktisk rigtigt. Nej, seriøst, Martin. Jeg har selv læst om det. Så får man psykisk syge til at svømme med delfinerne, og så virker det som en form for terapi. Gå bare til mig at prøve. Det kan du godt fikse. Hvordan det? Kan du huske alle, jeg gik i folkeskolen med? Ja. Ja, jeg har røget på den lukket. Jeg tror, hvis jeg spørger om pænt, så må jeg gerne svømme et par baner med dig. Med delfiner, din idiot. Jeg skulle da ikke tænke mig at svømme rundt med psykisk syge.